Hey YouTube, det er Lakse, og i dag der har jeg lovet at tegne jer, mine fantastiske, fremragende, formidable, fascinerende, fortryllende følgere. Jeg bad jer på Snapchat og Instagram om at sende mig et billede af dig selv eller en af dine venner og skrive til mig, hvorfor er det jeg skal tegne lige præcis det billede. Inden vi går i gang, så husk lige at smide et like på den her video og subscribe til min kanal, især hvis du elsker at tegne. Lad os komme i gang. Jeg har fået en besked. Bertil han skriver: jeg synes du skal tegne min lille søster. Hun er handicappet. Hun har det ret hårdt. Jeg føler ikke altid at jeg er lige sød mod hende. Du skal selvfølgelig ikke tegne hende fordi hun er handicappet, men fordi jeg synes hun virkelig fortjener det. Og så har han sendt et mega cute billede. Prøv at høre Bertil, først skal vi lige snakke om at der er kun 8% strøm på din telefon. Bertil, jeg ved ikke om du kan høre mig nu. Jeg ved ikke om du er okay og er i live, men hvis du hører det her, jeg håber du fandt den oplader. Men nu skal vi også i gang med at tegne. Jeg synes ikke bare jeg skal tegne din søster. Jeg synes jeg tegner jer sammen, så jeg smider lige dit billede over på min iPad, og så laver vi lige lidt tegnetryl. Tryl. Bertil, det er blevet tid til at tegne dig og din søster. I skal ud på eventyr. Jeg fjerner lige alt det her udenom. Bertil, hvad hedder din søster? Det har du glemt at fortælle mig. Voila! Jeg forestiller mig, at de skal på en eller anden form for rumrejse. Vi starter med at lave en skitse af et rumskib. Der er selvfølgelig noget turbo. Det skal selvfølgelig også være et cockpit. Hvis du synes, jeg tegner meget hurtigt lige nu, så er det fordi, jeg tegner skitser. Og skitser, de skal tegnes hurtigt. Det er lidt lige meget, at de bliver helt korrekte. Det er mere noget med at finde ud af, hvordan skal tegningen egentlig sidde sammen. Sådan der. Og måske er de allerede ude i rummet, så der er måske lige en planet herovre. Det er skitsen. Se, så skal vi bare lige have Bertil og Søs til at være herinde i cockpittet. Hvis der er nogen, der sidder og ser med nu og tænker, hvorfor fanden tegner du så underligt et rumskib, så vil jeg bare gerne have lov at sige, at jeg er ikke god til at tegne rumskibe nødvendigvis. Det er ikke noget, jeg har tegnet så meget. Det er selvfølgelig herinde, hvor Bertil og søster skal sidde. Hvor rejser man hen, hvis man sådan skal på opdagelse ud i rummet? Tager man bare til Mars? Eller er det for kedeligt? Det tager 9 måneder at flyve til Mars. Det er jo en sviptur. Men altså, jeg forestiller mig lidt, at den her rumraket, den kunne måske godt flyve andre steder hen. En anden galakse. Det gode ved at tegne ting under vandet og ude i rummet og generelt i fantasiverdener, det er, at der er jo ikke nogen, der ved, hvordan det ser ud. Så du kan bare tegne, hvad du vil. Det ser da meget godt ud. Og så skal vi selvfølgelig lige have Bertil og søster ind. Nu mangler vi bare lige at smide nogle farver på, og det gør jeg lige lynhurtigt. Når vi flyver ud i universet og bor på alle mulige andre planeter, så I så man skal have pas, hvor der står, jeg kommer fra Jorden, jeg kommer fra Venus, jeg kommer fra Mars. Eller er det bare stadig lande som de forenede planeter? Den galaktiske union. Vi skal have gjort Bertil færdig, så han kan få sendt den her tegning til sin søster. Bertil, jeg ved faktisk ikke, hvad din søsters yndlingsfarve er, så nu prøver vi bare med nogle forskellige farver. Nu har vi Bertil og Bertils søster på eventyr ud i det uendelige univers. Bertil, jeg sender den her til dig på Facebook, og så håber jeg, at du og din søster bliver mega glad. Og så husk lige at blive ved med at være verdens bedste storebror. Næste tegning. Wow. Louise har sendt mig den her besked. Min hund er din største fan. Det her er jeg bare vildt glad for. Jeg vidste slet ikke, at hunden kunne være fan af mennesker. Jeg troede altid, det var omvendt. Så prøv at se det her billede. Fuldstændig fantastisk. Det giver mig så mange idéer. Jeg føler lidt, at vi skal lave Louises hund om til en slags tegneseriefigur. Så lad os komme i gang. Vi starter lige med at tegne en skits, for at finde ud af, hvad er det egentlig for en tegneseriefigur, vi skal i gang i. Vi skal i hvert fald have gjort noget med øjnene. Sådan nogle store hundeøjne, og den kigger på et eller andet, tænker jeg. Jeg ved ikke helt, hvad den kigger på, men den ser meget lækker sulten ud. Og der er noget savl og lidt pjusk. Hun er meget pjusket, Louise. Den her Woofy, den må gerne være cute. Og det her er virkelig bare en hund, der er lavet af fluff. Nu har vi lige tegnet en hurtig skitse af Woofy, og det ligner jo allerede rimelig meget en tegneseriefigur, fordi jeg har gjort øjnene større. Den ser meget lækker sulten ud. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, den kigger på, og hvor den kigger hen. Måske skal vi faktisk lave det som en rigtig tegneserie. En tegneserie stribe. Så vi laver 2 billeder ved siden af hinanden. Nu har vi 2 billeder, det vil sige, nu kan vi faktisk fortælle en historie. Vi laver lige igen en skitse, så vi er helt sikre på, hvad det er, vi tegner. Her, der har vi et nærbillede af Louises Woofy Fluff. Det den kigger på er det hernede, og det den måske ser herover er en kæmpemæssig isvaffel, men med lavet af kød. Det er en fødselsdag eller et eller andet. Så lad os lige prøve at få tegnet den færdig. Når man rentegner sin skitse, så er det der, man ligesom, der kan man godt lige prøve nogle ting af. Når man tegner tegneseriefigur, så er det sjovt at overgøre nogle af dimensionerne. Så hvis nogen er lidt tykke, så kan man bare lave dem rigtig tykke. Eller hvis nogen har lidt små øjne, så giv dem meget små øjne. Vi har tegnet Woofer. Nu mangler vi selvfølgelig det sidste billede. Vi kan se hunden her lige over skulderen. Så har vi selvfølgelig isvaflen herover. Sådan der. Det her er det skøreste cartoon. Hvis man laver tegneserier, så skal man selvfølgelig også være sjov. Så det vil jeg være god til. Jeg tænker, det er Louise, der kommer med den her fuldstændig vanvittige treat. Jeg ved, hvorfor Huni får den her kæmpemæssige gave. Det er selvfølgelig ikke, fordi den har fødselsdag. Det er, fordi den har kødselsdag.
Ej, hvor er den dårlig. Ej, den er dårlig. Jeg trækker den tilbage. Da, Louise. Sådan der. Vi har fået lavet din hund til en tegneseriefigur. Jeg håber, du synes, det er fedt. Tusind tak for det, Louise. Hvis du vil med at tegne cartoons, så har jeg faktisk lavet en video, hvor jeg viser, hvordan man gør sammen med Instagram-katten Monty. Du kan klikke lige her. Der er et kort. Klik på det. Vi skal videre. Maria Skovgaard har sendt mig en virkelig sød besked. Hun spørger mig, om jeg ikke kan tegne hendes forlovede. De skal giftes det sommer. Selvfølgelig vil jeg det. Og nu bliver det rigtig, rigtig pladeromantisk. Jeg har taget det her skønne billede af Maria og hendes forlovede. Det jeg tænker mig at lave er en stregtegning af det her super søde par i et hjerte. Lad os se, hvad jeg finder på. Maria, jeg prøver at tegne dig og din forlovede. Jeg håber, det kommer til at ligne. Hvis det ikke gør, så er det ikke personen. Hvor får man en regnbuefarvet hue henne? Det vil jeg da også gerne have. Jeg glemmer at tegne på pillerne. Det ser uhyggeligt ud. Det gør vi lige. Jeg synes, det ligner Maria og hendes kæreste ret meget. Nu var min plan at ligesom at lave et hjerte. Det er sjældent, jeg tegner hjerter. Jeg tegner mest monstre og skøre figurer. Hvorfor kan jeg ikke tegne et fucking hjerte? Hvorfor er det så svært at tegne et hjerte? 3 hours later. Så har vi et hjerte. Så skal vi bare have Maria og kæresten ind i hjertet. Sådan der. Og så fjerner vi lige det, der stikker ud over. Nej, hvor sødt. Så kan I bare printe de her ud som dækservietter til brylluppet. Og så kan folk få farveblæren, og så kan de sidde og farve jer. Det bliver skide godt. Vi skal videre. Næste tegning. Jeg har fået den her besked. Og Christine, hun skriver: jeg synes, min veninde Lærke fortjener det helt vildt højt. Fordi jeg elsker hende, og hun altid kan gøre mig i godt humør. Hun skal konfirmeres til mig, så det vil være en kæmpe fornøjelse at vise, at jeg faktisk tænker på hende, i stedet for bare at gå ud i en butik og købe en eller anden t-shirt, som hun har masser af. Det er sgu da skide sødt. God idé. Lav din egen konfirmationsgaver, i stedet for bare at købe et eller andet. Selvfølgelig skal vi tegne noget til Lærke, og jeg ved lige præcis, hvad vi skal tegne. Det her Lærke, jeg tror lige starter med at fjerne alt det her udenom. Voila! Her har vi Lærke, og jeg ved ikke rigtigt, hvad vi kan gøre, udover selvfølgelig at gøre Lærke til en havfrue, fordi man kan ikke sidde på den måde, uden at være en havfrue. Altså sådan er det bare. Det er the way of the havfrue. Det er, er det ikke det? Er det ikke derfor, man går i kirke? Er det ikke for at lære the ways of the havfrue? Det tror jeg. Det her kunne da godt gå hen og blive en havfrue på sigt. Hold kæft, det ligner lort. Der er nogle tegninger, de kommer hurtigt, og så er der nogle tegninger, dem skal man lige sådan arbejde lidt med. Måske er det sådan noget her. Vi prøver lige at rentegne det, så ser vi, hvad der sker. Lærke, the mermaid. Nu tegner jeg lige Lærkes nye krop op her. Jeg tænker, vi kan godt give hende en slags krone på. Det bliver sgu en blomsterkrans, Lærke. Dem er der også mange af under vand. Jeg har lige smidt en blå baggrund ind bagved, fordi at Lærke, der sidder under vand. Så sidder hun der, queen of the world, ned under vandet. Sidder bare og venter på at skal konfirmeres. Laver lige lidt dekoration. Vi skal selvfølgelig også lige have puttet nogle farver på Lærkes fuldstændig fantastiske nye fiskekrop. Jeg ved sgu ikke, hvad farve en havfrue er. Men altså, lilla synes jeg er et godt bud. Ved I forresten, hvordan fiskeren og havfruen mødte hinanden? På nettet. Ved I så, hvorfor havfruer godt kan lide at svømme i saltvand? Det er fordi peber får dem til at nyse. Har I tænkt på, at havfruer jo ikke kører i drive-in? De kører i dive-in. Hvor sover en havfrue? I en vandseng! Nu er kortet fra Christine til Lærke næsten færdigt, og jeg synes bare, det mangler én ting, fordi så kan Lærke bruge det som konfirmationskort. Så jeg skriver bare lige med nogle flotte bogstaver her. Konfirmation. Det er skide godt. Den er done. Bum, ding. Nu er det blevet tid til en lynrunde. Det betyder i bund og grund bare, at jeg har tænkt mig kun at bruge 2 minutter på hver tegning, så ser vi, hvor mange jeg kan nå. 3, 2, 1, go! Jeg har et billede af Lukas her. Han har nogle hørebøffer på. Det er fordi, at han pisse meget elsker musik. Han hører noget Ariana Grande. Lukas er faktisk meget med på moden. Han har også nogle rigtig smarte briller. Han har designet dem selv. Lakse. Tada! Præcis på 2 minutter! Yes, jeg nåede det faktisk nærmest før timeren var slut. Næste billede er fra Emma Krog. Selvfølgelig rider Emma ikke på en almindelig hest. Vi er ude i en form for unicorn med vinger. Den rider simpelthen ud i det blå på en regnbue. Vi mangler nogle farver. Vi skal have noget gul i regnbuen. Og så skal vi lige have nogle lyserøde farver, fordi at alle ved, at enhjørninger er enten hvide eller lyserøde. Og noget glimmerstøv. Lynrunden fortsætter. 3, 2, 1. Go! Så jeg tegner Mathilde, og Mathilde hun er i gang. Det er jo fuldstændig fantastisk, det her billede. Jeg har ikke tænkt mig at tegne på dig. Det billede af Blackman, det er fantastisk, og det fortjener simpelthen at komme i glas og ramme. Det er jo kunstværk, det her, som er blevet udstillet på et galleri, simpelthen. Altså,
Mathilde, du er en gud. Tillykke med det. Blackman vil være stolt. Her er et billede af mig og Tegne til jer. Tegne til jer på Instagram. Gå ind og følg hende. Hun er fucking nice til at tegne, og hun er mega sød. Vi har mødt hinanden til DM i tegning, og nu skal vi finde på et eller andet at tegne her. Det jeg holder om, det er en kæmpemæssig blyant. Thea, du skal ikke snydes for at være med jo. Vi skal bare lige bruge Theas yes. Det er selvfølgelig Thea, der er blevet forvandlet til en kæmpe blyant. Tada! Det sidste billede er fra Kalmar Læge. Hun er fuldstændig vild med appelsiner. Yes, jeg har en idé her. Det er sådan en lille karakter, som hun er ved at spise her, som bestemt ikke er glad for at blive spist. Når man er en appelsin, så bliver man spist. Oh no! Vi skal lige have nogle djævlehorn på Kalmar Læge. Hun er jo altså ved at spise en, der skriger om hjælp, og det er jo ikke det sødeste. Så kan vi også godt lige nå at tegne en djævlehale, der kommer heromfra. Sådan der! Jeg har brug for at sove nu helt til næste søndag, hvor der kommer en ny video. Det her, det var en heftig omgang. Tusind tak, fordi I sendte mig alle jeres billeder. Jeg kunne ikke have lavet den her video uden jer. Klik på skærmen lige nu for at se en af mine andre videoer, og ellers så ses vi bare næste søndag til en ny video. Hej!